Efter tabet af Sønderjylland i 1864 blev det forbudt at undervise i dansk sprog og kultur. Man besluttede derfor at lave en ny skole nord for Kongeåen ved Skibelund Krat. Den 13. november 1874 startede de første 14 elever på den nye skole ved Skibelund Krat. Ja, du var huske dengang. Jeg skal finde den, jeg skal finde den. Ja, finde den. Men prøv at høre. Der er jo ikke billeder tilbage til... Jeg hedder Svend Aage Ullerup og gik på Skibelund i 1962. Jeg hedder Karna, og jeg er 47 år. Og jeg gik her på Skibelund i 92-93. Jeg hedder Maria Ullerup Salling, og jeg gik på Skibelund Efterskole i 96-97. Sidder lige der. Ja. Det er det gode ved at hedde Ullerup. Så sidder man nu her sidst på rækken, når det er U. Bedstemor har været her. Min far har været her, og hans bror har været her. Mine 2 søskende har været her. Ja, og min søsters børnebørn har været her 2. Og jeg har selv 3 piger, der har været her. Og 2 børnebørn, der har været her. Og der har jo nogle fætter og kusiner, der har været her. Så det ligger meget tæt til familien. Specielt, at man kan gå ned og finde sin far nede på billederne, og sin faster nede på billederne. Og det har også været fedt bagefter, at mine søstre har gået her. Vi har altid kunne snakke fælles om, hvordan det var at gå på efterskole, fordi vi har været det samme sted. Det var sådan en fællesnævner i, at vi havde nogenlunde de samme lærere, og ja, huset var jo det samme. Og, ja. Jamen, da jeg gik her, der var der telefonboks hen i det lille bitte rum, der er lige hen ved siden af døren ind til lærerværelset. Og så kunne man ringe hjem for en 5'er, når man havde brug for at snakke med dem derhjemme. Tror du, der er en telefon endnu? Ja, det var der ikke sidst, jeg kiggede. Eller også så kunne de ringe hernede. Og så når den ringede, så var det jo bare med at få den taget og få fat i den, som der nu var telefon til. Vi har bare det her, det er alligevel lidt vildt. Ja, så er det alligevel lige. Ja, det er lidt. Det bliver lidt højt. Ja. Altså. Sådan var det jo. Ja, jo. Hvorfor følge en god familietradition? Det synes jeg, det kan jeg godt lide. Den kendte gymnastikpædagog Helle Godtved skriver i sine erindringer: de fleste af eleverne på Skibelund Efterskole var sønderjyder. Som københavner blev jeg tit inviteret med nogen hjem, og det var dejligt at lære Sønderjylland. Og som sagt, gymnastikdiskussionerne var mange og hede. Interessen voksede, og den skulle vokse meget mere de kommende år. Der tegnede sig en vej. Jeg vendte hjem fra Skibelund med en selvsyet ternet kjole, kantet for neden med fløjlsbånd, samt en drøm om en fremtid med gymnastik og om et hjem med mange børn. Skibelund Efterskole har altid været knyttet tæt sammen med gymnastikken, helt tilbage fra det første forstanderpar, Knud Petersen og Georg Lacour. De var optaget af tanken om at skabe en skole ud fra tankerne om de frie skoler, hvor det hele menneske er i centrum, både ånd og sjæl og krop. Derfor var det også vigtigt, at man var et sundt og rask menneske. Derfor har vi i dag det, vi kalder festsalen, som oprindeligt blev bygget som et gymnastikhus og bevægelseshus. I dag har gymnastikken brug for meget mere plads.
så Lars, der skriver: Hej Sanne, tak for et fedt år her på Skibelund. Du er en sød, lækker, pæn, overskøn, fin, frisk, vidunderlig, skæppeskøn, æderdejlig, nuttet tøs, og jeg elsker dig meget. Kys, knus og kram fra Lars Andersen. Jamen, jeg tror bare, vi havde flirtet sådan i nogle måneder op imod, tænker jeg. Og så kom hun ned fra trappen, kan jeg huske. Der var i hvert fald nogle piger, der sagde, at jeg skulle komme hen og sætte mig på en eller anden bænk, og så kom hun ned og skulle sige noget til mig, og det var så, om vi skulle være kærester. Og så var jeg nede og spørge ham, og det skulle han så lige tænke lidt over, og så sagde han ja, og så har vi været sammen lige siden. Jamen, helt præcis, så var det den 8. maj på Gamle Elevers Dag. Men det var jo sådan noget, der har været under opsejling i lang tid. Så vi var jo helt henne i maj måned til Kristi Himmelfarts. Og Lars, han er sådan en rigtig lang pandehåndet, så han hele tiden gik og svang med og pustede i. Og gik også med alle mulige læderremmer og jernkæder rundt om håndledene og huller i bukserne og sådan noget. En masse sådan kæder og armbånd og hullede bukser og sådan noget. Så der tror jeg nok, min far synes, det var nok ikke lige sådan den fedeste svigersøn. Men det er det i dag. Da jeg kom til at kigge i den her bog, der er rigtig mange, der har kommenteret på det, så det er da sådan noget, alle sikkert godt har kunne se på mange måder, at der var to, der var glade for hinanden. Jeg synes, at nu må I altså se og gøre lidt ved det der. Det var faktisk en her, Torben Beyer, skriver: Hej Sanne. Til at starte med vil jeg lige sige tak for et godt år her på Skibelund. Jeg var nu ked af, at du aldrig ville mutte mig. Men jeg ønsker alt godt i fremtiden. Hvis du bliver gift med Lars, så må du sørge godt for, at I får mange børn. Kærlig hilsen, Torben. Har I sådan lavet lidt sjov med i familien, at Tristan er den eneste, der ikke har fundet en kæreste her på Skibelund? Ja, jeg har da hørt den. Du har hørt den? Et par gange, synes jeg. Ja, måske lidt. Men ikke... Udover det, så har vi bare snakket om, der må være en eller anden magi i forhold til, at man ikke kun kærestemæssigt, men også med sine venner kan holde fast i hinanden i så lang tid. Ja. Og det har vi snakket meget om, og hvad det lige kan være. Så ja. Hører også, at det er meget unikt. Der er flere efterskoler, men Skibelund er i hvert fald en af dem, hvor det er relevant, at man holder fast i lang tid. Her er jeg på en af skolens elevgange. Den er i dag en blandet gang, hvor drenge og piger bor side om side. For få år siden, der var alle gange på Skibelund kønsopdelt, delt i pigegange og drengegange. Før 1960'erne, der var hele skolen kønsopdelt. Drengene gik her om vinteren, og pigerne gik her om sommeren. Ja, så er det jo den anden taske. Kan du rende den? Nej, nu, undskyld, det passer ikke, den her. Så står mit navn her. For da vi kom her, det var den 3. maj, det var en søndag, 1953, skoven var sprunget ud, lysegrøn. Vi var jo ikke så mange elever, vi var 45, og det var jo rigtig, rigtig dejligt, for så kunne vi lære hinanden at kende. Så vi blev faktisk som en slags stor familie, og det synes jeg, det var meget, meget positivt. Selvfølgelig var der nogen, vi kom mere sammen med end andre, men jeg tror nok, de fleste de fandt nogle veninder hernede. Det var jo fremmed det hele, vi kom ind i, der hvor der var en gammel gymnastiksal, der var blev vi samlet, og der var der pyntet med lysegrønt også. Og vi skulle alle sammen finde en plads, og der blev så forstander til Alexanden budt velkommen både til de nye elever og også til forældre og pårørende. Og så sang vi Nu velkommen enhver under ungdommens tag. Den sang, den står så fast for mig. Jeg faldt til øjeblikket med det som så følte, her er dejligt. Jeg kan bare tydeligt huske, at der var en pige, hun stod og græd
Og så tænkte jeg, det var da noget, jeg græd over, for det godt nok var det da spændende og lidt vemodigt, men det var da, nu havde de da lov, de ville være så gode ved os. Og så fik vi jo så vist, hvor vi skulle bo henne. Og værelserne, de havde nogle navne. Værelset, det hed Slesvig der, hvor jeg skulle bo. Vi var 4, som havde nogle, ja, det var nogle trækhøjer der, men det gik da udmærket. Men det var ikke mine værelseskammerater, jeg kom med sammen med. Men vi respekterede hinandens særheder. Og jeg var også bekymret for, at jeg skulle bo sammen med 3 andre. Jeg var vant til at have mit eget værelse. Men det gik nu meget fint. Altså Ellen, hun bor jo i værelse lige ved siden af mig. Og Ellen og mig, vi er faktisk det eneste, der holder kontakt med hinanden. Vi har 2 med i vores gruppe her, men de er så desværre døde. Hvor er vi henne? Så det der husker, så ser man ikke ret meget af mig. Har du puttet det? Ja. Jamen, jeg ved. Jeg tror, jeg står der. Er det dig? Med håret nede i nakken. Har der været du Ja. der? Står I også tæt? Jo, det er rigtigt. Det er mig. Står ved siden af Rita. Det er Margrethe. Hun er fra Skøjborg. Det er Margrethe. Ja. Og så Tove Brækel. Det der skoleliv, det bliver man totalt grebet af. Så var der lidt uro på gangen, og så er det nok været mere end forstanderen, han synes. Og så var han der gået op på gangen for at se, hvad der egentlig foregik. Så mødte han Karen, hun kom med dynen i favnen. Og så sagde han, hvor skal den dame hen? Jeg skal lige hen til Ellen og fortælle hende noget. Så sagde han, det kan du også i morgen. Godnat. Og det har vi så tit grint af, det der. Altså, og selvfølgelig var det der her. Og fuldstændig ret, det var det bare med det. Men så vigtigt kunne det være, og det ved I også, piger. Så vigtigt kan det være, at man skal fortælle en veninde noget. Det kan da næsten ikke vente til i morgen. Jeg kan ikke engang, vi fik nok. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi spiste i morgen med. Vi fik i hvert fald lidt mælk og lidt kaffe. Jeg tror, vi fik havregryn. Jamen altså, vi lever i ret spartansk. For køkkenchefen har jo også ikke ret mange penge at gøre godt med. Men det var sundt. Det var simpelthen faktisk det, man kalder den gamle bondekost. Sådan lidt alsidigt hjemmedyrkede produkter. Og så kan jeg huske, at der var et papir. De ville nu altså sove noget længere, så de kom ikke til morgenmad. Så en dag så rejste forstander Charles Hansen sig og op på gangen op til værelset. Og de fik en overhaling, og lidt efter, så kom de jo luskende. De kom hver morgen resten af tiden. Og til aftensmad, det kan jeg huske. For der fik vi 3 halve stykker rugbrød. En med spagepølse, en med ost, og så var kanskje, hvis der var nævnt noget fra en steg, så var det skåret til pålæg. Og så te eller kærnemælk. Og så kan jeg huske fra vores eftermiddagskaffe. Vi skulle jo være i skolekøkkenet og lære husholdning, og så skulle vi bage noget kage, som lærerne skulle have til deres eftermiddagskaffe. Vi andre, vi fik ikke lov til at smage det, som vi havde bragt. Det synes vi var nu bare lidt forkert. Så vores husholdningslærer, hun måtte så sige op, så vi havde jo ingen husholdningslærer den sidste måned. Men det lokale, hvor vi havde husholdningen, det blev ryddet om efteråret, og så blev det gjort klar til sløjt, så drengene de havde sløjtlokaler. Og så siger lærerne, jamen vi rykker det frem, vi rydder nu, og så laver vi sløjtlokaler nu, og så pigerne, så kan de lige få det sløjt her den sidste måned. Og det var spændende, for det var jo lige noget, der passer til mig. Så der skulle vi have sløjt i en måned. Det var ikke min gode. Jeg har en lille rist til at sætte en gryde på. Den er vinterskæv, men det var mine evner til sløj. Her vi en cykeltur til Snoghøj ude ved Lillebæltsbroen. Og det var da en lang tur, men og vores cykler, vi havde da ikke gær på vores cykler, og vejene, det var da heller ikke så godt. Vi kunne holde til det, vi havde ikke kræfter til det dengang. Altså fra Skibelund og så over til Lillebæltsbroen, der er nu altså adskillige kilometer. Og så overnattede vi der og så lidt af skolen derovre, og nede ved Vand og Nye. Det er også. Så det var også en god tur. Når man ser sådan en flok gymnaster der, så jeg kom der og hilste med fanden. Det får man lige fra både øjne af. Det er så flot, det kan lade sig gøre. Vi lavede jo den tidsgymnastik, som man gjorde der.
Men vi har heldigvis musik til. Det havde man jo ikke ude i foreningerne. Men det havde vi her på skolen. Nej, jeg er blevet meget, meget dårlig til gymnastik. Du har lavet gymnastik i så mange år. Jamen, jeg har da haft gode oplevelser i gymnastik. Ja, det har du da i hvert fald. For eksempel så var der aldrig kommet til gymnastik i Berlin, hvis ikke havde været på sådan et hold. Det vil sige, at Inge Marie, hun var nok en af de flotteste gymnaster, vi havde. Hun har været med både histo her, men her, det kan jeg huske nok. Det var hun lige. Men man har fået noget der, som man kan glæde sig over hele livet. Men det var en dejlig følelse at komme hertil. Netop fordi der er så mange gode minder, der knytter sig til. Jeg har ikke en eneste negativ ting at sige. Jeg synes bare, vi havde det rigtig godt. Jeg synes også, at vi havde frihed. Så det var da faktisk en god skigt. Og det gjorde nok også, at det var et godt sammenhold. Og så da skolen lukkede, og vi skulle hjem. Og der var jo stor tue, og man kommer hjem, og det var så stille, og hvor savnede kammeraterne. Livet bliver til, hvor det gror. Der nynner en ny lille sang i dit sind, som en spirende løg under frost, hård jord. For livet bliver til, hvor det gror. En rytme, der banker, et hjerte, der slår, en kilde, der vælger, det sætter sig spor. For livet bliver til, hvor det gror. Vi er, hvad vi gør, og vi gør, hvad vi kan. Vi skabes og skaber af børn, af mor. For livet bliver til, hvor det gror. For sangen, der nynnes, og hjertet det slår, er summen af dagenes brusende kor. For livet bliver til, hvor det gror. Nyn med på den rytme, syng med på den sang. Vær med til at optøge den bundfrosne jord. For livet bliver til, hvor det gror. Og nu har jeg snakket jer en øre af næsten alle sammen, men det må I undskylde. Det er kun min glæde over, hvad... Her i Skibelund Krat, som ligger lige ved siden af Skibelund Gymnastik- og Idrætsefterskole, har man fejret grundloven rigtig mange gange gennem historien. Her mødtes dansksindede nord og syd fra den gamle Kongo-grænse, og det blev derved et nationalt samlingspunkt. Og i 1874 byggede Knud og Georgia et skolehjem i Skibelund for børn fra danske hjem nord og syd for Kongeåen. Efterskolerne i Danmark arbejder stadig ud fra de samme værdier som for 150 år siden. Det er stadig ønsker om at udvikle unge gennem livsoplysning, demokratisk dannelse og folkelig oplysning.